I dag skal jeg bænkpres. Jeg har 5 sæt bænk i dag. Først en single, helt almindelig konkurrencesingle. Og bagefter 4 sæt af 4-6 gentagelser. Larsen press, det vil sige med strakte ben. Bagefter så laver jeg lidt andet træning. Men det er sådan, at jeg deler min træning op i 2. Det vil sige, at jeg bænker først nu. Og så senere i dag, så tager jeg så resten af min træning. Det er ikke fordi, det kan noget magisk. Det er simpelthen bare fordi, jeg ikke har tiden til at træne i en halvanden time i streg. Derfor så deler jeg den op i første træning her nu. Og så igen om et par timer, hvor jeg tager resten af træningen. Lad os komme i gang. Det her, det er goated, når det er varmt udenfor. Det skulle bare være sådan en RPE 6-7 stykker på den her single her. Det føles ret nemt, så det er nice. Jeg tænker, vi smider ned på 130 kilo, og så ser vi, hvordan det føles. Jeg laver Larsen press primært en årsag, og det er, når jeg ikke har mine ben, så skal jeg ikke tænke på dem. Og så er det meget nemmere at fokusere på hele bevægelsen på vejen ned. Samtidig med det, så min presbevægelse bliver også lidt nemmere at lave, fordi jeg ikke skal tænke på benene igen. Cool, det gik rimelig godt. Føles rimelig fint. Jeg tror bare, jeg holder den på 130, og så kører jeg bare en masse robrødsarbejde, kan man sige. Noget af det, som mange misforstår, tror jeg, lidt ved powerlifting-træning, eller når man træner for at blive stærk til særligt bænkpres, er, at de træner for tæt til failure, hvis deres træning bliver for hård. Problemet med det er, at man bare ikke kan, man kan ikke bænke særlig ofte, fordi at hver gang du så bænker, så er det til død og helvede, så de bryst skal bruge rigtig lang tid på at restituere, inden det kan bænke igen, eller inden du kan bænkpres igen. Så ved at træne mindre hårdt, køre længere væk fra failure, jamen, så kan du lave flere sæt, flere gentagelser, og træne teknikken meget, meget mere. Og det er bare rigtig vigtigt, når man skal lave en teknisk øvelse som bænkpres, at træne det, se det som et skill, og ikke se det som, at vi nu skal have en stor brystkasse. Selvfølgelig får du en stor brystkasse af det, men det handler rigtig meget om at blive dygtig til at bænkpres, og lidt mindre om altså en hypertrofi, kan man sige. Vi kører igen. Tak for at følge med. Vi ses i det næste video.